God morgen, Brian. God morgen. Og velkommen til Silkeborg. Tak. Det er altid hele rejsen værd. Hvor er det skønt at høre. Hvordan går det? Jamen, det går godt. Jeg er jo ude og præsentere min nye baby for Danmark. Og det kan ikke være andet end dejligt for en som mig. Ja, og ja. Vi tager den lige frem her. Den er der. Det er jo det. Jeg skulle næsten også stå med en selv. Vi har en god stak, vi udlodder i den her uge, faktisk. Fedt. Hear me as I am. Ja. Ja, okay, hør mig, som jeg er. Jamen altså, hvis jeg var firkantet og meget flad, så havde du, når jeg havde ligget ind i den her, når du åbnede den. Hvordan er du, hvis man skal høre dig? Jamen altså, det er jo, man kan sige, nu er jeg efterhånden snart et 37 år gammelt menneske, og der er mange facetter til sådan en som mig, men jeg har prøvet sammen med Christoffer at samle nogle af dem, og nogle af mine vigtigste, ja, nogle af de tanker, jeg har gået og gjort mig, ikke mindst gennem 10 år som artist, men også gennem 37 år som menneske. Så på den måde er jeg ligesom nået frem til, at den her plade, jamen det er mig. Mm. Altså det er mit beat, og det er min og ikke mindst Christoffers bud på, hvad der er god popmusik anno 2015. Så på den måde er det mig. Det er simpelthen dig, man står med i hånden, ja, når man køber pladen. Ja, det synes jeg, det er. Min forrige plade, den hed jo Another Piece of Me, og sådan havde jeg det også. Altså, når jeg gav pladen til nogen, så var det som at give et lille stykke af min lille finger, eller et eller andet. Og for igen og ligesom at understrege, at det musik er for mig. Altså, det er at lave et lille bit stykke af min sjæl, altså få følelser ud på lyd. Faktisk. Og det er det, som man hører, når man tænder for den. Og som du selv siger, 10 år. Ja. Yeah. Yeah. Hold da op. Ja, det virker meget voldsomt, når man siger det. Og nu lige præcis på den her radiotur, der bliver jeg jo gjort opmærksom på det hele tiden. Og hver gang så tænker jeg, fuck, er det virkelig, er der gået 10 år? Men altså, det er der. Ja, og ved du hvad, nu bliver du gjort opmærksom på det igen. Fordi vi skal fejre de 10 år, som du laver. Ja, simpelthen. Så. Jeg har købt flag. Ja. Sådan skal det være. Og det bliver vi så... Ja, du... Jamen, det er simpelthen det er første fejring, vi er i gang med her. Et hav af flag har jeg simpelthen fundet frem. Ja, altså, du må også godt få nogle. Ja, gitarrist Christoffer skal da også lige have et par stykker. Ja. Så for det første flag. Mm. Ikke? Og nu tænker jeg 10 år. Hvis det var sådan et barn eller et eller andet, så var det jo den første runde fødselsdag, man har. Ikke? Ja, det er rigtigt. Så vi skal have lidt børnefødselsdag. Nu ved jeg, at det er noget med, at du kan ikke tåle gluten, ikke? Ja, jeg er ikke så god til mel. Jeg har fundet glutenkiks. Du har simpelthen... Ja! Og jeg står, og jeg er en lille smule i sukkerunderskud, så det kan simpelthen ikke passe bedre. Ej, hvor lækkert. Der skal jo en slags kage til på sådan en... Jamen, fødselsdag er måske det forkerte ord at bruge, men sådan en jubilæumsdag, ikke? Jo, det er det. Og så skal der være noget at skylle ned med også, fordi ellers så bliver det måske lidt tørt i længden. Det kunne det godt blive, ja. Og der har vi sørme også tænkt på sådan en rigtig børnefødselsdag. Åh, hindbærbrus. Ja. Det er også lækkert. Der kan I få en hver der. Sådan. Yes. Sådan. Så synes jeg ellers bare, at en fødselsdagssang er nok ikke lige på sin plads, men hurra! Mange, mange tak. Men nu er jeg jo travlt optaget her resten af interviewet med... Ja, måske vi skulle tage en sang, og så kan du lige nyde de lækre varer, der er blevet sat på bordet. Det vil jeg gøre. Godt. Brian Rice, han er stadigvæk med os her i studiet. Godmorgen endnu en gang. Godmorgen. Lige her under musikken, der har vi stået og nydt nogle kiks og sodavand og flagret lidt med nogle flag. Yes. Og det er der jo en grund til. Det er det. Du har 10 års jubilæum. Det er et såkaldt jubilæum. Ja. Og vi vælger så at lave det lidt til en slags børnefødselsdag med hindbærbrus som drikkevarer, og så glutenfri kiks. Ja, det er meget vigtigt, når det er mig. Ja, for det er noget med, at du kan ikke tåle glutenprodukter. Jeg får det ikke så godt, hvis det er. Hvordan glutenkiks? De er lidt dyrere, har jeg lagt mærke til, end almindelige. Og lidt tørre. Ikke for noget, men er det ikke lidt kedeligt? Jo, det kan det godt være, men hvis man bestemmer sig for, at det ikke er det, så... kommer man langt. Det er jo derfor, vi har hindbærbrus nu, ikke? Jo, lige præcis. Og så det er ligesom om til at opveje det. Ja, det er jo fedt. Ja. Men altså, dit nye album er ude nu. Det hedder Hear Me As I Am. Første singlen, Beat Of My Own Drum. Jo. Sådan det nummer der, Beat Of My Own Drum, synes jeg er super funky. Det minder sådan lidt om, jeg ved ikke, jeg tænker lidt Mark Ronson og Bruno Mars, Uptown Funk, dog uden måske så meget trompet. Ja, lige præcis, men det er rigtigt, hvad du siger. Det er sådan, det har fået et ekstra tak, og det er jo takket være Christoffer Stjerne, som jeg har produceret pladen med. Det har ligesom været
tror jeg, en af Christoffers ting, det var, at han skulle ligesom skubbe lidt til min lyd og indføre nogle nye ting. Og det så resulterede i netop sådan noget som Beat of My Own Drum og Hear Me As I Am, som er titelnummeret, som også har lidt af de der elementer, der lyder lidt nyt i hvad kan man sige, i mine ører i hvert fald. Ja, fordi i forhold til i 2005, da du brød igennem med No Promises, der er vi jo virkelig nede i de stille tangenter. Ja, det må man sige. Og ja, altså, man kan sige, balladerne er jo også en af mine store forser, altså, og det er også noget, som jeg virkelig holder meget af. Men det er alligevel også fedt at stå op og hvad kan man sige, give den gas til en sang som Beat of My Own Drum. Mm. Igen, fordi det er et beat, som jeg har inde i. Og det føles rigtig godt at få det ud. Og det nye album her, kan man godt betegne det lidt som et jubilæumsalbum? Ja, det kan man vel sådan set. Det kan man sagtens, ja. Så, det er fordi, jeg stod og tænkte, du skal vel have en eller anden gave nu for det her 10-års jubilæum, men det virker lidt underligt at give dig dit eget album. Ja, jeg har et par stykker derhjemme. Og jamen, lad mig da snakke lidt om det. Mm. Hvor mange albums af dine egne har du til at stå derhjemme? Fordi sådan en normal Brian Rice-fan, eller en, der bare godt kan lide din musik, har vel bare et enkelt album stående? Ja. Altså, jeg har lige nu har jeg fået en rigtig stor sending af den nye her hjem, så jeg tror faktisk, jeg har omkring 600 stående. Så det er en hel del, men det er jo fordi, at jeg også har valgt, at jeg selv tager dem med ud, når jeg har koncerter og så videre, så har jeg dem simpelthen med, sådan, så jeg kan signere dem og sælge dem til folk. Okay. Det betyder jo, at jeg bliver nødt til at have nogen derhjemme. Derudover ligger de selvfølgelig også i forretningerne og på lagerne rundt omkring, men det er jo helt specielt faktisk, at der overhovedet er blevet lavet den her fysiske firkantet plastikplade, fordi det gør man jo nærmest ikke længere. Nej. Altså, det må også være sjældent, at I får sendt nogen her efterhånden. Yeah. I hvert fald for danske artister, ikke? Som rent faktisk er et fysisk produkt. Ja, jeg tror faktisk, den seneste CD, vi fik, det var Maj-Brit Post, en aalborgensisk postbud, som har lavet nogle sange. Ja, som simpelthen har valgt at lave et fysisk medie også. Men det er sjældent, det sker. Men jeg har ligesom tænkt, nej, altså, det kan være, at min næste plade, min sjette plade, kan godt være, at den ikke kommer på CD. Så kan det være, at der er et helt syvende medie, at den kan komme på til den tid. Det ved man jo ikke. Men jeg ved, at det er ved at gå derhen af, hvor man ikke bruger dem længere. Ikke? Så jeg tænkte, jeg skal simpelthen have den med. Plus, at jeg ved, at der sidder folk rundt omkring, som gerne vil have den der, gerne vil kunne læse i bukletten, og gerne vil kunne se, hvad for nogle billeder, der er, jeg har valgt ud. Og vi skal snakke lidt om billederne, i hvert fald på frontcoveret. Der har jeg nogle spørgsmål til om et øjeblik, fordi vi skal lige have lidt mere musik. Brian Rice, han er med os her i studiet. Men nyd nogle flere kager og mere hindbærbrus, så er vi tilbage lige om lidt. Vi har spist og drukket her til morgen, fordi Brian Rice er i studiet. Mm. Eller det er jo så egentlig ikke grunden, kan man sige. Grunden er, at du har 10 års jubilæum. Vi fejrer. Ja. Så må man godt spise og drikke. Det er jo det. Mm. 10 år, hvor... Altså, det er vel ikke kun 10 år siden, du startede med at synge. Det er vel 10 år med succes, kan man sige. Det er rigtig mange år siden, jeg startede. Min mor, hun har altid sagt, at jeg var et barn, der sang mere, end han snakkede. der er ingen tvivl om, at jeg har sunget altid. Og jo også i alle mulige andre sammenhænge, ungdomsskole og gospelkor og alt muligt. Så, men jo, som hvad kan man kalde det, udgivende artist i Danmark, er det 10 år. Oktober 2005 udgav jeg No Promises. Og i løbet af de her 10 år her, så har du vel også modtaget nogle fornemme, hvad hedder det efterhånden, platin, guld-agtige plader? Ja, jeg har da nogle af dem derhjemme, og ikke mindst så har jeg modtaget rigtig, rigtig mange beskeder og mails og kommentarer og så videre, og et eller andet sted, så er det faktisk, så er det dem, jeg betragter som mine guldplader og mine awards. Det er det, der betyder noget for mig, at jeg får tilkendegivelser og anerkendelse fra ikke kun Danmark, men efterhånden snart hele verden. Musikken nu til dags, den rejser jo, den laver albaner ligesom sin egen vej, og det er jo, synes jeg, er helt vildt fedt, for det betyder, at jeg kan nå ud til helt vildt mange mennesker. Mm. Og det er ligesom mit mål. Og det nye album, Here Me As I Am, kan man vinde i den her uge her på Radio Silkeborg, eller gå ned og investere hos... Hvad skal man gøre for at vinde det? Jeg tænker, at vi gerne vil have nogle flere derhjemme. Jamen, vi har en konkurrence, vi kalder Fanget i Forspillet, ja, okay. Som er måske en 4-5 sekunder af en sang, før vedkommende begynder at synge, og så skal man ud fra de her sekunder gætte, hvem det er, der begynder at synge. Okay, men det kan da godt være, at jeg kommer til at ringe ind i morgen. For det plejer jeg at være ret god til. Du sagde ellers lige før, du havde en 600 albums derhjemme. Jeg kan sagtens bruge nogle flere. Men det er jo også et flot coverbillede, der er foran dig, topløs. Ja, det kan man godt sige. Hvor meget tøj, eller hvor lidt tøj havde du på, da det her photoshoot det blev lavet? Der har jeg bukser på.
Åh, okay. Ja, det har jeg alligevel. Altså, jeg kunne godt have sagt, at jeg ikke havde, og så kunne det have skabt en hel masse fantasier rundt omkring. Ja. Brian Reich, men, nøj. Men jeg vil sige sådan, hvis man gerne vil sidde og forestille sig, at jeg ikke har, så står det frit for. Altså, det må man gerne. Fair nok. Ja, altså, kan man vende det om og se, hvis man gerne vil se mig nøgen bagfra, så kan man vende det om, og så min nakke på bagsiden. Ja, okay. Og også uden tøj på. Så. Modtaget. Ja. jeg tænker sådan, hvis man så, nu er det jo med plastik omkring de her albums. Hvis man åbner den der lille folder derinde i, om der så er flere... Jamen, så er der hele figursbilleder inde i, ja, hvor jeg slet ikke har noget tøj på. Oh. Det er et godt salgsargument, hvis det passede. Ja. Men det var også det, jeg lige stod og tænkte, hvis jeg nu sælger den på, at der faktisk er nøgenbilleder inde i, så kunne det være, at folk de bare løber ned og investerer i den her plade. Men det vil jeg alligevel ikke være, skyld i. Der er ikke nøgenbilleder inde i. Der er mange billeder, og der er en fin Instagram-collage, og ikke mindst så er der en masse... Jeg har skrevet en lang tekst omkring, hvorfor jeg har lavet den her plade, og hvad den betyder for mig, og hvem den er dedikeret til, og så videre. Det er alt sammen noget, der står inde i. Og også grunden til, hvorfor det er vigtigt for mig at lave det her fysiske produkt. Fordi når du går ind på nogle af alle de her streamingtjenester og lytter til musik, så får du aldrig at vide, hvem der egentlig står bag. Du får aldrig at vide, at det for eksempel er Christoffer Stjerne, der har siddet og produceret det og skrevet det sammen med mig. Og du får ikke at vide, men altså alle de her facts, hvad har jeg tænkt, og hvorfor har jeg gjort det, osv. osv. Det kan man læse inde i bookletten. Jamen, den her sang, vi skal til at høre nu, og også til at sige tak til dig, Brian Rice, fordi du har været forbi studiet med, det er jo Beat of My Own Drum. Yeah. Et nummer, hvor Christoffer Stjerne jo har været med ind over. Ja. Yeah. Og han er med os også nu. Godmorgen til dig også, Christoffer. Godmorgen. Er du klar med gitaren? Christoffer har lånt min guitar. Nå, det er i din lige fra. Anledning, ja. Okay. Jamen, hvis jeg holder kæft, så kan I gå i gang med at synge, eller Brian, du kan gå i gang med at synge smukt, og Christoffer, han kan gå i gang med at spille smukt. Ja? Beat of My Own Drum i en smuk akustisk udgave. Værsgo. Yes. This is the way we walk. The way we talk, the way we feel. This is the real way, just follow the crowd. They'll get you right back to the start. Nobody that I know will know the way I feel. Will ever talk my way, I'm walking at my own pace. Our minds are worlds apart, I listen to my heart. Pick up the kind of beat that makes my music always. 'Cause I've been battling with myself, find your own part. Just hoping not to let me down. All those rules and what they told you, well, I just took it out, gently shook it out. I tried and now I'm marching to the beat of my own drum. I'm marching to the beat of my own drum. This is my way, the way I live, the way I love my own ideal. I think it's the right way to make it all work and keep my mind out of the dark. Nobody that I know will know the way I feel. Will ever talk my way, I'm walking at my own pace. Our minds are worlds apart, I listen to my heart. So I can face the world and say I did it my way. 'Cause I've been battling with myself, find your own part. Just hoping not to let me down. All those rules and what they told you, well I just took it out, gently shook it out. I tried and now I'm marching to the beat of my own drum. I'm marching to the beat of my own drum. To the beat of my own drum. Don't try to tell me you haven't got the strength. I don't need nobody to save me from myself. I'll paint it my own way, draw outside the lines. Ain't got no rules, I will make up my own rhymes.
Cause I've been battling with myself, find your own path, and just hoping not to let me down. All those rules and what they told you, well, I just took it out, gently shook it out, I tried. Cause I've been battling with myself, find your own path, and just hoping not to let me down. All those rules and what they told you, well, I just took it out, gently shook it out, I tried, and now I'm marching to the beat of my own drum. I'm marching to the beat of my own drum. Sådan der! Woo! Brian Rice! Du fik jeg i hvert fald varme. Ja, det må vi mere sodavand til dig, så klarer du den nok. Brian Rice og Beat of My Own Drum i en super smuk akustisk udgave med Christoffer, stjerne, som er en stjerne på guitar, det må jeg sige. Det må man sige, ja. Godt spillet, Christoffer. Jamen, Brian Rice, tusind tak, fordi du gad at komme forbi og fejre de 10 års jubilæum her med os på Radio Silkeborg. Mange tak, fordi jeg måtte. Det betyder meget. Radio Silkeborg.